Hej. I dag er jeg taget ud for at interviewe en studerende på socialrådgiveruddannelsen på Frederiksberg på den klassiske studieretning. Første spørgsmål. Hvad giver socialrådgiveruddannelsen dig? Skolemæssigt har jeg blot på et halvt år lært enormt mange forskellige ting i forhold til, hvad jeg havde regnet med. Jeg havde tænkt mig, at uddannelsen handlede meget om faget i praksis, men jeg har allerede nu lært utrolig meget om teorien, som jeg synes gør det sindssygt spændende. For eksempel har jeg allerede nu lært noget grundlæggende inden for jura, har psykologi og haft omkring barnets udvikling i de tidligere år. Og derudover har jeg også haft om velfærdssamfundet og nogle økonomiske aspekter. Dernæst er der også meget socialt i uddannelsen, som har givet mig en masse nye venner. Og det synes jeg også er sådan meget vigtigt, når man går på en uddannelse. Spørgsmål 2. Hvad er det bedste ved at gå på socialrådgiveruddannelsen? Jeg synes helt klart, at det er alt det gruppearbejde, som vi benytter os af, og det er både i timerne, men også til eksamenerne. Altså det er sjældent, at vi arbejder alene, og det synes jeg også lærer mig at kunne samarbejde med andre, og det er også godt for mig, når det bliver en realitet, og når jeg skal bruge det i virkeligheden. Spørgsmål 3. Hvad er den største udfordring ved at gå på socialrådgiveruddannelsen? Personligt for mig så er den største udfordring helt klart, når vi skal diskutere et emne i klassen, som jeg simpelthen ikke har nogen holdning til. Og det kan være for eksempel, fordi jeg ikke har hørt om det før. Selvom det er en del af læringsprocessen, så synes jeg helt klart, at det var svært i starten at skulle have en holdning til for eksempel Bourdieu, som var en fransk sociolog og antropolog. Her der kan jeg godt mærke, at det er lang tid siden, jeg har gået på gymnasiet og generelt gået i skole, og jeg skal have tungen lige i munden. Spørgsmål 4. Hvorfor har du valgt at uddanne dig som socialrådgiver? Altså jeg synes, det er vigtigt at hjælpe dem i samfundet, som har brug for det, og så synes jeg, at mulighederne er rigtig mange som færdiguddannet. Altså der er altid socialrådgiver rundt omkring i landet. Så det giver et rigtig godt sikkerhedsnet for mig, at der næsten altid vil være et job klar til mig. Udover det, så har jeg også bare altid elsket at tale med folk og rådgive folk, hvis jeg havde behov for det. Så derfor så tænkte jeg, at jeg skulle prøve at se, om professionen var noget for mig, og det var det heldigvis. Spørgsmål 5. Hvad studerede du inden socialrådgiveruddannelsen? Jeg gik på STX, Christianshavns Gymnasium, og det var egentlig bare fordi jeg havde brug for at have, fordi jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg ville være, så var det bare en god mulighed for mig at få et bredt spektrum. Det var så et interview med den studerende Anna Langhoff. Jeg håber, I kunne bruge det.